Altså, jeg tror måske, der var jo nok nogen, der synes, det kunne have været meget fedt, hvis jeg bare var blevet med Kindred Spirit, og så bare havde gjort det. Men altså, sådan fungerer jeg altså ikke. Hele Danmark synes, at du fucking fortjener den her æresmedlemskabs-æresbetegnelses-ting. Så nu er du simpelthen for life medlem af det danske Rock Akademi. Jeg har jo bare været i en proces siden i virkeligheden, hvor den ene plade på en måde lidt har været med til at afføde den næste, ikke? Jamen, det er jo helt utroligt at få sådan en evighedspris. Altså, betyder det så, at ligegyldigt hvor meget jeg fucker op herfra, så kan jeg bare blive ved med at have den, eller hvad? Jeg bliver ved med at være nysgerrig og udvikle mig musikalsk.